har, når vi er i Copenhagen Pastry. Og lige lidt om, hvordan vi startede forretningen med business partner. Nu vil jeg snakke om danske pastries, og så smagte han det en dag, og så siger han så, jamen det kan vi sagtens lave. Og så siger jeg så, vil du være det betyder og lave det og starte en forretning? Og så siger han, så vi gik i gang, vi fik bygningen, vi ordnede alt med oven og det hele, og vi startede, og vi har nu været her i 4 år, og vi har været lidt over et år i Pasadena, hvad der har været rigtig dejligt. Og vi er 2 virkelig gode nabolag, hvor der er mange, mange børn, så der kommer rigtig mange børn herinde. Ja, og vi står her i Copa City jo, som er et af mine favoritstops, fordi man kan jo få rugbrød og kager og kagemand og alt, hvad man har lyst til. Ja, yes. Og så har vi selvfølgelig vores, og så har vi vores små kager, vores romkugler og kokostoppe. Ja, I kan se lidt af det om bagved, så lad være med at ræse herover, fordi vi står her sidst på dagen, og vi lukker her kl. 5. Men Karen, hun har faktisk lovet jer, LA-danskere, som ikke har prøvet det før, og os alle andre, at de får en lille smagsprøve til stambord her til næste stambord. Så der kommer Karen ud og fortæller lidt mere om, hvordan det er at starte bagerbutik op. Og jeg kan godt lide at glæde mig sådan, for jeg har kigget på det stambord, og jeg er bare ikke kommet afsted, så nu har jeg en rigtig god grund til, at jeg skal komme, så jeg kan bringe nogle af vores pastries og vores små kager, og så vi rigtig kan nyde det. Og det bliver så hyggeligt. Jeg skal lige spørge dig, inden vi smutter igen. Har du et eller andet sådan specifikt, du synes, du har med fra Danmark? Altså, alt kagerne bagved os er jo ekstraordinært dansk. Men er der noget andet sådan fra den danske kultur, som du synes, ja, det er det simpelthen? Det var et godt spørgsmål. Det er sjovt nok, fordi nu efter jeg har været herovre i over 34 år, og så have bagerforretning, og bare kulturen er ligesom kommet så hurtigt tilbage til mig, og der er så meget dansk her, hvad der er så dejligt, og selvfølgelig at fortælle om Danmark, hvor dejligt det er til vores kunder. Jeg har bøger her om Danmark, kunstbøger, vikingebøger, H.C. Andersens bøger, så folk, og så siger jeg altid til folk, de kan læse om det også. Ja. Så det er faktisk både danskere og amerikanere, der kommer i Copenhagen Pastries. Ja. Er der et eller andet, som du synes, at du har lært af amerikanerne her de sidste over 34 år, som du synes, danskerne kunne gøre godt, have godt ved at lære af? Jeg synes, det er en ting, at folk snakker med hinanden, og som jeg siger, vi har simpelthen de bedste kunder. Bare i dag herinde, folk de er så søde, hvis vi render. Altså, de er altid hjælpsomme, og alle sammen snakker med hinanden og fortæller, at du skal købe det, nej, det er det. Så det der med, at de altid interagerer med hinanden, er jo rigtig, rigtig dejligt. Det synes jeg er rigtig godt råd. Det kunne danskerne godt gøre det. Ja, det er det. Når jeg er i Danmark, så snakker jeg meget, og folk de glor lidt på mig, når jeg står i supermarkedet. Det gør jeg nemlig også. De synes, man er så underlig, fordi man står der og snakker til dem. Hvem er hun? Hende kender vi ikke. Aha. Nå, det må de til noget mere. Men ved du hvad, vi glæder os rigtig meget til Stambord. Tusind tak, fordi du tog dig og kom ud og snakke lidt. Tak. Godt. Hej.